Sig lige hej til Mira. Hej. Hej Mira. Her leger vi. Og her er haven fyldt med sne. Julia, Og herover er der lige en iglo, vi har prøvet at bygge. Jeg ved ikke, om du kan se den der. Men altså, sådan bor vi her. Og når sneen smelter, så kan vi sidde her og grille. Og her er Julias dukker. Og her sidder vi og spiser. Her sidder vi og spiser. Ja. Og så skal Mia sidde ved siden af. Og her er vores lille køkken med lillemor. Det står i her. Så kan du sige hej til Mira. Hej Mira. Hej. Og hele familien. Hej. Hvor fejl. Og herinde er der et gæsteværelse. Nej, det finder vi ud af, hvor I skal sove. Der er i hvert fald gæsteværelse. Og her er en lille entré fyldt med tøj. Og et lille toilet med bad. Og så kan vi lige gå ud her og kigge. Sådan ser det ud herudefra. Heroppe. Sådan. Her. Så går vi lige op ad trappen. Op ad trappen. Og heroppe har vi så Cornelias værelse. Med Miras tegninger. Og en kalender, hvor vi tæller dagen ned til, hvornår at Mia kommer. Der kommer hun den 19. Og herover og tegne legebord. Og Julias seng. Og værelse. Og så er der vores soveværelse. Også meget hyggeligt. Vi glæder os. Hej hej.